Ja, velkommen til mødet. Det er altså økonomiudvalgsmøde. At vi vil gerne lige høre noget om fra forskellige funktionsgrupper i forbindelse med jubilæet. Det vil gerne spørge os, og kun nu lige starte med funktionsgruppe 1. Vi har i funktionsgruppe 1 haft et par møder siden beslutningen i økonomiudvalget, og vi er kommet med nogle forskellige foreløbige ansøgninger om beløb, som vi mener skal bruges, blandt andet for eksempel til aerosport. Og der har vi en anden placering, som vi anbefaler over for økonomiudvalget. Derudover så har vi et beløb, som skulle bruges til flagstænger og flag og festfyrværkeri. Og så er der også arrangement på festpladsen, hvor der skal være talerstol og kaffebord. Cho ba nhá. Så. Kan du lave lidt op på det der? Kom nu. Find højre. Det er lidt højre. Kom nu ind og lave noget. Find der.
borgmesteren. Hvor er borgmesteren? Han er lige der ved siden af landshøvdingen. Nå, han er oppe. Goddag. Jeg slår ind på til, jeg siger, hvor er du? Goddag. Goddag. Herr borgmester og øvrige medlemmer af kommunalbestyrelsen. Jeg er meget glad for, at det faldt i min lod at få lov til at bringe Bikubbens hilsen, en borgmesterkæde. Den er skabt af den fremragende kunstner Hans Lynge i samarbejde med hofjuvelér Dragsted. De to navne er en garanti for, at det bliver et meget stærkt grønlandsk særpræg, kæden kommer til at bære. Ideen til kæden er at finde i de grønlandske perlebrøderier. Kæden er fremstillet af guld- og sølvperler. 800, for at være helt korrekt, 798 af dem, og har som basis perlebrøderiernes kendte symboler. Ja. Başına koyacağız. Biz adına anatomik. Tabii dok. Kommunen så tusind. Det kan du mærke. Jeg har hørt et eneste ene på, jeg kan modtage sådan store gave fra kommunen, eller fra kommunalbestyrelsens vegne. Altså, hun så kommunen så, det var nok lidt stiger أعملوا وبعد شوي صغار أعملوا شغل قاصة تسعة تيجي لطشت كل يوم تسنت تنجو نساس وصونا اسمه يواصلوا Mens jeg skal nok passe på den der kæde, så længe jeg har ret til at bruge den, men den der, når jeg går, så skal jeg nok sørge for at overdrage til den kommende borgmester med de bemærkninger, som du har sagt til os under overdragelsen. Det så rigtigt og præcis af, den jo sådan mænd, så hun er med det så situation, så præcis om det. Og en højsvagt. Tusind tak. Boleh kangap tu dan tinggal kiu sinapa o kada pilih ikut tidak. Kalau sudah selesai, kita harus satu. Boleh. Der blinker det.
dronningen kommer til med det. Il y a tout ça. Det situationen sætter sig ned. Og i strafførtonen har så set vi retter noget. For kommunalbestyrelsens Svane og befolkningens vegne byder jeg deres majestæt og deres kongelige højhed hjertelig velkommen til Godthaab. Vi har længtes meget efter din stund. Vi er meget glade, fordi regeringen bare kommer her i dag for at være med til at fejre festlighederne i anledning af byens 250 års jubilæum. Den har vi sikkert brugt. Det var nogle, der grejer sømmer. Nogle af forsækker, ja. Deres majestæt, deres kongelige højhed, gæster udefra, borgere i Godthaab. Vi indleder nu festlighederne i anledning af byens 250 års jubilæum. Igennem denne vort vil vi sammen gå ind i fremtiden og ind i buki af byens historie og udvikling. Med disse ord vil jeg anmode byens æresborger P.H. Lundsten om at åbne kroppen. Porten tager til Edes by er åben. Han har glad der svart. Han siger, hvis du var spændende, så er det Skal vi gøre det sammen, så vi både får en fra Godthaab til at gøre det? Kom. Altså, på bordet, du kan det jeg tager. Nu tøver vi den sammen. Sådan.
Josef Sveine. Det er stor ære for mig at byde velkommen til festlighederne i anledning af byen Godthåb 250 år dag. Der var det lagt til 770 år. Fingre så i aften. Nu, og de ser på så vil jeg gerne foreslå, vi har for Godthåb, byen og befolkningen. De Birkeløve. Hurra! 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 Får jeg nok? Tak. Prinsen og jeg er glade over at kunne komme til Godthåbs festlige 250 års jubilæum. Vi har begge været her flere gange før, og kan derfor med så meget større indføling deltage i byens glæde. Jeg var her første gang sammen med min far og mor i 1960. Og skønt 18 år ikke er lang tid, er det dog både for mig selv, jeg var 20 år dengang, og for Godthåb et betragteligt tidsrum. For byen har netop denne årrække været vidne til en rivende udvikling. Hvert år er nye institutioner kommet til. Ikke alene beregnet for Godthåb, men for hele Grønland. Heriblandt landsbibliotek, fagskole, skibsværft og fornyelsen af Landshospitalet. Det grønlandske kommunalstyre er blevet styrket, og vi står nu foran en virkeliggørelse af et grønlandsk ønske om større indflydelse på egne anliggender ved gennemførelsen af en hjemmestyreordning. Det er mit inderlige håb, at de reformer, som skal gennemføres, vil blive en succes og til gavn og glæde for den grønlandske befolkning. Godt håb og godt mod er det ønske, jeg i dag vil udtale for Nuuk, for dens kommunalbestyrelse og for hver enkelt borger. For kommunalbestyrelsen, at den vil have held og kræfter til at styre byen lykkeligt ind i fremtiden. For hver og en, der bor her, at de aldrig må savne håb eller mod, og altid må føle denne by som deres plet på jorden. En stor glæde at kunne vise alle indbudte gæster vores nye lokaler. Den udstilling omhandler som bekendt udsnit af Nuuks og omegnens kolonisationshistorie. Denne udstilling er blevet til ære for Nuuks 250 års jubilæum. Jeg vil derfor på det grønlandske landsmuseums vegne byder jeg, mine damer og herrer, Nuuks faste beboere, rigtig velkommen.
Иллоқарфитта нууп укиуник 250 силинерани наллиутторсиорнэрми. Уллуиннаат улапиннеранни униккалларпуут наллиутторсиутиник атисалерлута иллоқарфитталу оқалуттуассартаа кингумут қивиарлугу 1728-мит унгасиннерусумут аллаат атасоқ 1728-ли нууп оқалуттуассартаани аалеангиисууво таманналу уллуми эққатсинни исигисагут инуунерлу атуарпут аюнгитсоқ ajortorlu сиуаасаллу нууммиут укиуни 250-сини инуунерисимасаанник налунгисагут тамармик эқитигааффеқарпут укиумут 1728-мут hans iitip иллуаруннарнит нериуллуарнеруп қақертаанит нууммут нууннерани. Folkets fremtid skal bygges op i levende forbindelse med fortiden. Meget kan ændres og skal ændres, men vi er grene på det samme træ og henter vor næring og styrke i jordens dyb gennem de samme rødder. Ordene fra salme 78 er gode at blive mindet om på en dag som denne, hvor vi fejrer vor bys Godtågs 250 års jubilæum. Vi stopper op midt i hverdagens travlhed, tager festtøjet på og kaster blikket tilbage over vor bys historie. Hvad vi ved om vores forfædres liv her i Godtåg gennem 250 år, det er bundet til året 1728, hvor Hans Egede flyttede fra Håbets Ø til Godtåg. Jonathan Petersen, 1956 med mig og du er affindet af blandet. 75 år gjorde lommet. Jeg gik ud af sig. Når så rent der så lå i læse at du har givet bad. Da Jonathan Petersen fyldte 75 år, udgav en kreds venner en bog. I denne fortæller en række skribenter om Jonathan Petersen som digter, komponist, forfatter, sprogforsker samt folkeskole- og seminarielærer. Tämä on rasungat nuonna sungalu. Okkani puilsannara kuletta Petersen. Safia rennuialu. Ummammiuni uqaatialuit. Uigaluami eqqaasutissa kullerqullugu. Og med disse ord vil jeg gerne overlade til Jonathan Petersens enke, Colette Petersen, at foretage afsløringen.
Hey! Kayo nga magkakanin. Iya, Anik suka aing nga. Anik suka. Asilingat. Reduceret gyldige håndboldføring til 1-4. Den cirka 1200-1300 skruer inde til godt. Kasi lahat ng mga kasoso. Sige natin, isa ka na dito sa nagisi. Kaya ako sa sitwasyon, sa sitwasyon ako kasi ni apa betul ni tu ni masih aku tu kami ni. Katanya cikgu keluar banyak pun. Det bliver så meget ikke galt. Og under det var ikke, det er min anden for Og her kommer Larsens Service High Band.
Velkommen. God fornøjelse. Nu er den også ordentlig af det. De kører til. Voilà.